Den hurtigste måde at komme rundt på i Aarhus, f.eks. mellem ens hjem og universitetet, det er helt klart at cykle. Det er klart den mest praktiske måde at transportere sig rundt på i Aarhus. Især også, hvis man er datalog og er meget på Katrinebjerg på studiet der og skal ned til matematik. Det tager et kvarter at gå, og man har typisk et kvarter til at gå afstanden. Så tager det 2 minutter at cykle. Så det er klart det smarteste at gøre.